Sæt dig godt til rette. Luk øjnene og begynd at fokusere på din vejrtrækning. Tillad dig selv at blive dybt afslappet og nærværende. Fornem din krop. Mærk ind hver muskel og prøv at give slip på dine spændinger. Flyt din opmærksomhed til din brystkasse. Begynd at følge din vejrtrækning. Træk vejret gennem munden og pust ud samme vej. Tag en dyb indånding og pust ud. Tag en dyb indånding og pust ud. Langsommere og langsommere. Mere og mere roligt. Bliv ved indtil dit åndedræt bliver regelmæssigt. Læg mærke til, hvordan du gradvist bliver afslappet og tung i din krop på en behagelig måde. Forestil dig nu, at du er omgivet af et varmt, hvidt lys, der omfavner dig fra alle sider. Mærk denne kærlige styrke, der strømmer ind i dig og fylder dig med ro og fred. Den kommer fra universet. Et lys, der beskytter dig og lader dig op med ubetinget kærlighed. Lyt til dine hjerteslag og begynd at hvile i dit hjertes godhed. Sans hvordan bekymrende tanker og frygt opløses let af din indre varme. Mærk efter, om din krop stadig er forbundet med den positive, universelle energi. Tillad denne forbindelse at åbne dit hjerte og dit sind. Prøv at føle den ubetingede kærlighed til dig selv, og prøv at føle den for andre. Fornem den i hjertet. Lad den blive. Lad følelsen af rummelighed vokse og udvide sig i dig. Bliv ved med at connecte med den positive universelle energi og tillad den at omfavne og beskytte alle og alt i dit nærvær. Træk vejret roligt. Flyt opmærksomheden over på dine omgivelser og på de mennesker, der er omkring dig. Prøv forsigtigt at fornemme deres tilstedeværelse. Forestil dig, at din aura smelter sammen med deres. Sans, hvordan grænserne imellem jer forsvinder langsomt, og hvordan I forbindes med hinanden og alt omkring jer. Læg mærke til, hvad du føler, når du forbinder dig med deres energi. Kan du sanse deres gode vibrationer i rummet? Forestil dig, at de har de samme intentioner og de samme mål med at være samlet her og nu. Intentioner om at hele sig selv og udvikle sig sammen. Træk vejret dybt.
Tag imod alt det positive, som et fællesskab kan tilbyde. Prøv at føle, hvad du mest har brug for lige nu, og hvad du selv er i stand til at give. Er det accept, forståelse, påskyndelse eller respekt? Er det varme, omsorg, tilgivelse, venlighed eller medfølelse? Er det glæde, latter, optimisme eller inspiration? Alt det og meget mere kan vi bringe frem i den åndelige cirkel. Træk vejret langsomt. Oplev nu den frihed og ekspansion, der skabes ved at connecte med andre. Mærk nærhed og tilhørsforhold. Hvad oplever du, når du giver og modtager? Hvordan føles det, når du bliver set, hørt og værdsat? Det er smukt og berigende at danne støttende relationer. Tale om følelser og tanker. Vær sårbare. Søg at forstå hinanden og møde hinanden med tillid. Lad disse ord forme rammerne for denne praksis. Træk vejret langsomt. Forestil dig, hvordan det vil være at dele viden og erfaringer med hinanden, efterfulgt af en følelse af rummelighed og sammenhold. Sæt pris på alle de mennesker, der er til stede hos dig lige nu. De er her alle sammen af en grund: at finde ligesindede. Forbliv i denne følelse og mærk efter. Connect på en kærlig måde. Omfavn deres essens og tidsløse ånd. Lad os alle sammen forenes og forbindes i lysets tjeneste med det højeste formål: at gøre vores verden til et bedre sted. Træk vejret dybt. Tillad nu dig selv langsomt at vende tilbage til din fulde bevidsthed. Læg mærke til det rum, du er i, og genskab letheden og afspændtheden i din krop. Mærk efter, om du er til stede her og nu. Hvis det føles rigtigt for dig, så send gerne en kærlig positiv tanke til de personer, som du er omgivet af i cirklen. Fokuser på stilheden og lyt til dit åndedræt med en dyb indånding og en langsom udånding. En dyb indånding og en langsom udånding. Denne meditation er ved at være slut. Når du føler dig klar, kan du åbne dine øjne og vende tilbage til dig selv og dine omgivelser i dit eget tempo.